Skal du prøve at sætte den der på, eller har du styr på den? Ja, det har jeg ikke styr på overhovedet. Så tager du den. Men jeg tror næsten bare, hvis jeg når så langt, så tror jeg planlægger at gå med den anden. Ja, det kan du tage. Den kan du bare se, når du kommer op. Men nu kan du lige prøve at... Jeg tror, den var låst op. Nå, jeg ved ikke, hvad der er. Det er et sted, hvor vi kunne flyde ned af det er den sort, jeg ved godt, men det er bare lige på den røde her. Så skal jeg have den puttet igennem øjet her. Bare lægge den op. Så skal den bare ud over altanen. Det er bare rundt der. Sådan der. Og så skal den der så ned i bælter igen. Ja. Så er bremsen tager. Altså, det er jo på den sorte, vi gør det. Det ved jeg. Ja. Han blev bare op, så han ikke helt ned på branden. Det var ret nok. Det er da godt ladt. Du må også træde ned i tovløkken dernede, så det er noget rigtigt. Det der, og så deroppe det der. Det var faktisk, det var så lang tid, jeg så den der hang op der. Det var bare lidt mere langsomt. Ja. Det var tyndt. Det er den højre side. Ja. Det er bare langt. Så er balance på. Kan du ikke bare ro? Hvorfor siger du det? Good night. Jeg er lige et skidt længere, før han kommer ud der. Så venter han går den anden vej. Han havde problemer med at slå lige på Jeg var klar til at give op der. Det er sådan overvejelse, jeg står i andre, tror jeg sige. Det er det der, hun så fandt den der gren og fik benen over og kom op. Hun så fandt den der gren og så helt op. Der er også en om til bagsiden. Der er også en, der er op på det. Jeg tror, at lige har nok til at skubbe op. Så er man klar. Nej, den er ny igen, den der. Den tredje var igen. Åh. Så har jeg ved at vente, og vi ved, at de skal strække.
Det næste vi kalder er det faktisk lidt bedre, hvis du har lidt mindre i gør. Det siger hun jo. Det var noget med, at det var bedst, hvis musklerne slappede lidt af. Hvordan er der?